Og så er der også nogen, der har fået nok af bederiet op til jul, ligesom kunstneren Michael Brammer, der pakker sin julemad ind i groteske klædninger. Det er i denne tid, danskerne tro mod den kulinariske tradition kaster sig over julefrokosterne. Kalorierne har kronede dage. Og der mangler ikke noget, trods reallønsfald, afgifter og finanspolitiske stramninger. Men der er også dem, der som kunstneren Michael Brammer tager en ironisk og fræk distance til vores madglæde. Musikken var af Knud Risager. Ædedolkenes indtogsmarch hed det. Michael Brammers udstilling kan nydes på Gentofte Kunstbibliotek til midt i januar.